her, og i dag så vil jeg gerne lave en eksperiment, hvor det er en videorespons til Smøken, som havde lavet en video omkring, hvordan man korrekt åbnede en dåse med væske, uanset hvad det var. Hvis man rystede den, så skulle vi prøve at se, hvad der sker, hvis nu man ryster den ekstremt meget, så bruser det over. Men jeg vil prøve at sørge for at åbne den så hurtigt som muligt, efter jeg rystede den, og stadigvæk bevare den her, ikke den bruser, så den ikke bruser over ting. Så lad os prøve her. Det eneste, vi skal bruge, det er faktisk bare en dåseåbner faktisk. Tror jeg, det er det her. Ja, den her del her, som en dåseåbner. Og så bare prikke et lille bitte hul. Og det er et eksperiment det her. Jeg ved ikke, om det fungerer, men nu prøver vi at se, om det fungerer. Så nu ryster vi den lige her. Sådan der. Og så skal man passe på nu, fordi nu går det fuldstændig amok, sikkert. Sådan der. Er du klar? Okay, det virker ikke. Men man kan bruge den på sine venner. Jeg ved, at nikotin det er meget bedre end alt andet der, altså. Måske kan man prikke et hul her, måske. Okay. Så ja. Nej, det virkede ikke, men man kunne lave det sjov med det. Altså prikke et lille bitte hul. Men lad os prøve et andet eksperiment, jeg prøver på at tænke på. Så venter vi lige 2 sekunder. Som det harmonerer igen. Nu skal vi prøve at ryste den her igen, hvor jeg så prøver at åbne den rigtig langsom, hvor der er et lille bitte hul. Og så forhåbentlig så kommer der ikke så stor en tryk på den, så der bruges over. Så lad os prøve igen. Og vi kan se, at det er klippet det her, så... Okay. Nu prøver vi at nu har vi rystet den, og nu prøver vi at åbne den ekstremt langsomt. Og nej, vi gør ikke det der at stå på siden der. For det fungerer ikke, så... Lad os prøve at se. Vi prøver lige at se, om det virker det her. Så nu går vi rigtig langsomt og rigtig forsigtigt. Ja, det virkede lidt i hvert fald i det mindste. Det virkede lidt. Der kom ikke så meget brug. Der kom lidt brus, men det var ikke sådan, at det var overvældet det hele. Så... Det var måske eventuelt en teknik, og hvis man kan prøve at se her på selve, hvad nu det hedder, dåsen her, den er næsten ikke åben. Der er en ekstrem lille, man kan ikke engang se den overhovedet, men man kunne se, at det bruges over, så der var et lille hul sikkert. Så ja, det kunne man eventuelt gøre. Okay, her kommer den næste eksperiment, jeg vil lave. Der blev sagt før i tiden, at hvis man ryster den hele tiden ekstremt meget, så hvis man banker den sådan på siden, så vil den ikke bruges over mere. Så lad os prøve at gøre det. Sådan der. Og så siger man, at hvis man sådan banker ud på siden, så burde det ikke bruges over. Så nu prøver vi. Nu har jeg lige banket sådan på siden nu. Og nu går man lidt ekstra lidt mere. Sådan der. Nu prøver vi at se. Ja, det bruser stadigvæk lidt over, ligesom før. Så det er ikke, der er ikke så stor en forskel. Man kan prøve at se hernede på selve den her dåsen her. Det er ikke så meget brus, ligesom før. Så jeg ved ikke, at nu er det jo kun én gang, jeg har gjort det her. Så jeg ved ikke, altså man kan prøve det. I kan også prøve det derhjemme og så lægge en videorespons eller et eller andet, hvor I selv prøver at gøre det. Og så skål for det. Nu har vi prøvet alle de forskellige teknikker her, så lad os prøve at se, hvad der sker, hvis man bare ryster den og bare prøver at åbne den nu. Så. Nu ryster vi den bare ekstremt meget, og der bliver ikke klippet i det her, så det er bare for at se, hvor meget den ryster. Sådan der. Nu burde på grund af kulsyren, der er i det, den her drik her, bare sprøjte afsted lige nu, så nu prøver vi at se. Er du klar? Ja. Okay, der kom faktisk en del mere op, det hedder skum og sådan lidt mere sprøjt og hvad man skal kalde det. Så ja. Så jo, ja, men igen, I kan lægge en video og sponsor og se på om hvad I synes om det her, og så kan I jo altid have det sjovt med det.
Så vi ses.